Acrotron L730 er navnet på topmodellen i Deutz-Fahrs nye L-serie. Morten Damsgaard tester i denne udgave af Power Gear den grønne tysker. Så er Power Gear igen kommet i selskab med traktornyheder fra tyske Deutz-Fahr. I denne udgave der er vi i sted med den nye L-serie fra Deutz-Fahr. L-serien den blev præsenteret på Agritechnica i 2011, og vi er allerede nu afsted med topmodellen i serien 730, der yder 220 hestekræfter. Vi har spændt L730 for en 3 meter brakpose, og man kan ikke ligefrem sige, at de 220 hestekræfter de kommer på arbejde. Den nye L-serie fra Deutz-Fahr adskiller sig fra de øvrige Acrotron-modeller på transmissionsområdet. Det er nemlig sådan, at hvis man indtil 2012 ikke vil have en trinløs transmission i sin Deutz-Fahr, så var det eneste alternativ en gruppegearkasse med 4 powershift i hver gruppe. Det er Deutz lavet om på her med L-serien, som er med fuld powershift fra 0 til topfart. Og det kan man egentlig godt tage at overveje, hvis man er ude efter en traktor med fuld powershift, så har Deutz altså en serie nu, hvor de kan tilbyde det. Den fuldtridens powershift-transmission i Deutzen ligger i 3 forskellige grupper. I gruppe 1, der har vi en hastighed fra 0 til 3 km i timen, og det er decideret krybegear, hvor jeg skal have fat i en gearstang heroppe til højre for mig. Gruppe 2 og gruppe 3, de styres 100% med vores joystick på højre armlæn. Og der kan man altså godt mærke, at det er en fuld pause i transmission, vi har med at gøre, for det er bare at skubbe joysticket fremad, så giver vi op i gearne. Den første gruppe går fra 0 til 18 km i timen og er tænkt på tiltænkt markarbejde, mens den højre gruppe den går fra 0 til 50 km i timen. Herhjemme i Danmark der er den naturligvis begrænset til 40 km i timen, men det kommer traktoren så op og kører allerede ved 1500 motoromdrejninger. Den fulltrins powershift transmission der ligger her i L-serien har 33 powershift gear i begge retninger. Og det er ZF's egen transmission, altså det er ZF selv, der laver den her gearkasse, hvor de andre Deutz-traktorer oftest får en transmission fra tysk ZF. Hvis vi ser lidt på ind- og udstigningsforholdene på Deutz L-serien, så lever det ikke helt op til den Deutz-standard, som jeg er vant til. Når man ser på mange af de andre Deutz-traktorer, så er der nogle gode brede trin, der er lavet af aluminium, hvor der er masser af plads til at få banket sine sko af, inden man kommer op i kabinen. Udover det, så er der også en rigtig flot afskærmning her fra venstre baghjul, sådan at trinbrættet ikke bliver modet helt til af fedt og mudder, hvis man kører på noget fedt underlag. Det mangler Deutz'en altså lidt her, og det må Deutz godt få rettet her på L-serien. Især når det er så fint på alle de andre Deutz-fartraktorer. Under hjelmen lurer en 7,1 liters Deutz DCR-motor på 220 hestekræfter. Med et enkelt klik slår vi den grønne motor op på den tyske Deutz-fartraktor. Under motoren der gemmer sig en 7,3 liters 6-cylinder Deutz-motor med Commonwealth indsprøjtningssystem. At vi har Commonwealth indsprøjtningssystem betyder jo, at vi har nogle højtrykspumper, der leverer brændstoffen til vores whale. Højtrykspumperne er som regel smurt af dieselolien, og det gør på langt de fleste traktorer med Commonwealth indsprøjtning, at man ikke kan køre med AdBlue uden nogle additiver. Her på Deutz-Fahr, der bliver pumperne smurt af motorolien, og det gør, at motoren her kan køre på biodiesel. Kølerne her foran på Deutz L-serien, de kan ikke foldes ud. De er dog placeret med en afstand, så man nogenlunde kan komme til at rengøre med en luftpistol. Det samme med luftfilter, det er også let at komme til. Hvis vi bevæger os herom på højre side af vores traktor, så er værktøjskassen gennem lidt af vejen her sammen med batteriet under den afskærmning. For at komme ind til værktøjskassen, så skal vi have dem her to møtrikker af. Sådan der, så vi kan tage vores beskyttelsesskærm af. Kan vi lige have. Så har vi batteriet, og vi har værktøjskassen. Men for at få adgang til værktøjskassen, så skal vi også lige have to stropper af. Og så kan vi komme til vores værktøjskasse. Ros, det skal jeg dog svare alligevel have, for værktøjskassen den er faktisk rigtig stor. Eksempelvis så har jeg både plads til mine 30 ring gaffenøgler og knive samt bold til brakpusseren. Og det er sjældent, at man ser, at der er plads til det i standard værktøjskasser fra de forskellige traktorproducenter. Det skal du også have ros for. Under værktøjskassen der sidder der hele to batterier på Deutz'en. Der sidder batteriet, der bliver brugt til drift, og så sidder der et lille ekstra batteri ham på siden.
Det ekstra batteri, det bliver brugt til den elektroniske håndbremse. Og hvis nu traktoren på en eller anden måde ikke kan slås i gang med det normale batteri, så er det her ekstra batteri til at løsne den elektroniske håndbremse, hvis nu traktoren skal bukseres væk. Deutz Agrotron L-serien placerer sig imellem M- og X-serien fra Deutz Fahr. Deutz L-serien har en lidt længere akselafstand end de øvrige Deutz Fahr-modeller. Og grunden til, at afstanden er forøget lidt, det er simpelthen den transmission, der ligger i traktoren. Det er faktisk sådan, at hvis vi kigger på traktoren, så efter den grønne motorhelm og inden kabinen starter, der er der et sort stykke plastik. Og det er faktisk den afstand, som traktoren den er længere. Det skyldes, at vi har vores hydrauliske vendegear, som ligger mellem vores motor og den øvrige transmission. Når vi træder op i S-klasse-kabinen fra Deutz Fahr, så kommer vi ind i en rigtig rummelig kabine med godt udsyn. Kabinen har 6 stolper, men det mærker man faktisk ikke, fordi B-stolpen er trukket tilpas langt tilbage. Power Command S-armlæn har vi ofte haft i hånden her i Power Gear, og armlæn det indeholder vores joystick, der sidder for enden, og det er den, vi skifter vores Power Shift Gear med her på Deutz L-serien. Der er ikke noget med nogle gearstænger, der skal skiftes for at skifte i forskellige grupper. Ved siden af vores trykknapper har vi vores krydsstik til 2 ligutag. Når vi lukker vores højre armlæn op, så har vi en række indstillingsmuligheder, blandt andet til vores hydraulik. Men når vi har iMonitor monteret på vores Deutz Fahr-traktor, så er det faktisk fuldstændig underordnet. Bagtøjet på L-serien er identisk med det bagtøj, der sidder på TTV 600-serien fra Deutz Fahr. Bagtøjet det løfter 10 tons, og hydraulikudelsen det er 113 liter minuttet. Standard der er der 4 fjernventiler bag på traktoren, og man kan få op til 7 fjernventiler på traktoren, hvor 5 af dem vender bagud, og 2 af dem vender foran om til frontliften. Og frontliften den tager 4 tons. Når der vælges iMonitor som ekstraudstyr på vores Deutz Fahr-traktor, så er der som standard et bakkamera med, man kan sætte, hvor end man ønsker det. Men lad os hoppe ind i kabinen og se nærmere på et mesterværk fra Deutz Fahr. Der er et hav af indstillingsmuligheder, hvor man både kan indstille på traktorens opsætning, eller man kan overvåge traktorens opsætning. iMonitoren den er ikke touch-følsom, som man måske kunne tro. Den styres herover fra en række trykknapper, hvor ideen er taget fra BMW's iDrive. Trykknapperne bruges til at manøvrere rundt på skærmen, og foruden vores menu, man kan gå ind og vælge de forskellige menuer, så har vi faktisk også en række genvejstaster nede i bunden, F1, 2, 3, 4 og 5, hvor man selv kan bestemme, hvilke menuer man vil gerne have, der popper op, når man trykker på F1, 2, 3, 4 eller 5, og det synes jeg er rigtig godt lavet. Hvis vi eksempelvis skal gå ind og ændre på vores forårsmotik, har jeg lagt den her ned i bunden som genvejstast på F3. Jeg trykker på F3, og vi kunne ind på forårsomtikken. Forårsomtikken den kan let stilles op hjemme i maskinhus og redigeres ud i marken. Og det er rigtig dejligt, at man ikke behøver at skal nødvendigvis optage sin forårsomtik, mens man kører i marken, for det går næsten altid galt. Eksempelvis har jeg lavet en fejl her. Man kan se vores brakpusser. Først så sænker vi brakpusserne, så slår vi firehjulstræk til. Når jeg kommer til den anden ende, så hæver vi brakpusserne og slår firehjulstræk fra. Jeg vil hellere have, at det er min differentiale spærre, jeg slår til herfra. Jeg med drejeknappen går jeg lidt hen og vælger firehjulstræk og kan erstatte den. Ja, med det forskellige spørgsmål. Og det er sådan set lige meget, om det er tid eller om det er afstand, der skal gå mellem funktionerne, eller måske tip af joystick. Der har man 3 valgmuligheder. Er det joystick, man vil påvirke, skal der gå en rum tid, x antal sekunder, eller skal man køre et x antal meter, inden næste funktion træder i kraft. Backkamera, det kan vise sig op i et lille billede, eller man kan gå ind og vælge backkamera her. Og herunder, der kan vi altså se kamera i stor format, og man kan gå ind og stille ved sit kamera, hvornår man gerne vil have det til at se eller vise. Eksempelvis hvis vi tager traktoren og traktoren sættes i bak, der er sat den til, at kameraet kører hele tiden, man kan også slå det helt fra, eller man kan sætte til, at den bare kører 10 sekunder i stor format. Efter et par dages test her med den grønne tysker, så er der flere ting, jeg kan konkludere. Hvis vi starter med transmissionen, så skiller transmissionen sig ud her på L-serien i forhold til de øvrige Deutz Fahr-traktorer. Vi har altså en transmission, man kan vælge som alternativ til den trinløse, og hvis man ikke vil over i gruppegear og power shift kombineret. Traktoren kan selv skifte power shift gearen ud af vejen. Der er 2 automatikker, en til vej, en til mark. Jeg synes, automatikkerne skifter noget voldsomt. Den er hård til at skifte, meget kontant, og det kan være nogle kalibreringsspørgsmål. Vi skal lige have for øje, at når vi prøver en traktor her i Power Gear, så er det som regel den allerførste. Det er det også, at den her det er den allerførste L-serie i Danmark. Og derfor så kan det jo nemt være, at der kommer nogle opdateringer til transmissionen, så den kommer til at skifte lidt blødere. Det kan godt være lidt svært at få den indstillet, så den skifter rigtig godt. Når det så er sagt, så skal det også siges, at de
33 power shift gear skiftes næsten udelukkende ved hjælp af joysticket uden brug af gearstænger. Man sidder med højre hånd solidt plantet på joysticket og med venstre hånd på rattet, og man går fint i spænd med traktoren. iMonitoren i Deutz Fahr er et mesterværk for Deutz Fahr. Det er måske et af markedets allerbedste monitor, og det fungerer rigtig godt. Monitoren er ikke touchfølsom, men styres med trykknapper, og måske kunne man godt tænke sig, at den var touchfølsom, når man sidder og leger hjemme i maskinhuset, men i marken der er det helt klart rigtig godt, at den er styret med trykknapper. Det fungerer rigtig godt med iMonitoren, og der er et væld af muligheder for at sætte tingene op i iMonitoren, og det kan jeg rigtig godt lide.